Lørdag den 5. oktober er der rugbylandskamp mod Finland kl. 15 på banerne i Eriksø. Men forinden spiller U18-landsholdet en landskamp mod svenskerne. Vi har talt med de to landstrænere. Er drengene klar? Ja, det er jo stadig et helt nyt hold. Det er jo et helt nyt projekt, vi er i gang med. Jeg synes, at vi har set en masse gode ting fra vores unge gutter. Nu kigger jeg på Conny. Jeg synes, det har været en kæmpe god oplevelse. Stor learning curve, kan man sige. Ikke? Altså, men vi er ved at være der. Jeg synes, det har været en opadgående kurve, fra da vi startede. Ja, jeg er fuldstændig enig. Ja. Vi har et tårnhøjt niveau af unge rugbyspillere, som alle sammen gerne vil spille på lørdag. Så det er en kæmpe opgave, vi har sat os selv for os. Conny, du er jo kendt i Fredericia som træner, men hvad laver du nu på landsholdet? Jamen, da vi startede det her projekt op, blev Jan og jeg spurgt, om vi ville tage landstrænerchancen for de her unge U18-spillere. I og med, at jeg træner for Vesthold, og Jan han træner for Østhold, så vil det være meget nærliggende, at det er ham og jeg, der tager den fælles trænerchance. Vi kender jo vores spillere på den ene side og på den anden side. Og så lige her til allersidst, hvad bliver resultatet på lørdag mod Sverige? Det bliver en kæmpe sejr. Det bliver en sejr. Det håber jeg, men det er altså svært. Vi plejer at spille lige op med de svenske hold, der har været her. Ja, det gør vi. Så, og de er gode. Så de er gode.